Vi mister den personlige kontakt ude i virkeligheden, imens vi deler vores liv med mennesker, vi ofte ikke kender på Facebook. Vi har skabt et projekt for igen at bringe danskerne tættere sammen. Vi vil skabe et rum, hvor helt fremmede mennesker kan mødes og dele idéer og tanker, mens de i fællesskab laver en middag. Vi starter med at få lidt mandler, og så synes jeg, vi skal have stegte auberginer og radiser med miso dressing. Mm. Og så skal vi have en anden salat. Romæn salat med sukkerærter. Ja. Jeg prøvede at altså ikke gøre det her spil. Det var sådan et trick for, at vi lige skulle slå hold på. Det var et trick. Jeg har lige hakket mere. Så er det en ovn, der er færdig. Aubergine. Det er jo fantastisk. Jeg kan sikkert godt finde på at trykke et eller andet. Dejligt. Hvad er det der sojasovs? Hvor meget skal du øve? At som sanger kan du ikke øve lige så meget som violinister eller pianister. De øver de der 7 timer om dagen. Ja. Mm. På grund af, at så skider du stemmen? Ja, så skider man sin stemme. Så det er sådan et par timer om dagen. Mm. Det er bare, at hvis jeg kommer ud og får lidt krammer i stedet. Jeg vil da ikke noget ord. Det var da et godt måltid, ja. Hør lige, når man er færdig nu. Det var da fantastisk. Nu bliver det helt stille. Ja. Jeg har faktisk lidt gået og tænkt på hele den her. Med at danskere er lukkede, som jeg tit hører. Jeg tror ikke på det der med, at danskerne er lukkede mennesker. Ja, det tror jeg simpelthen heller ikke. Tager man til en hvilken som helst festival i Danmark, så er alle sindssyge. Mm. Altså alle snakker sammen, alle danser sammen, det helt gør folk. Men det er bare fordi, i forvejen så har danskerne generelt en hverdag, som er sindssygt stressende. Det gør jo meget med, at man ikke rigtig har tid til også at brede sig ud og dele sig med andre. Men ja, på Facebook, skriver du en hel masse om dig selv? Skriver du, hvad du har lavet? Ja. Nu skal du til det i aften, eller nu skal du i morgen ud og købe altså, eller... nogle gange, jeg skriver sådan, jeg mister min telefon hver anden uge. Jeg bruger meget, meget Facebook til at kommunikere i forhold til mit arbejde. Det vil sige, at jeg har alt muligt, som jeg aldrig er nervøs. Mm. Yeah. Vi fik jo at vide, kom som du kommer sådan noget middag. Ja. Og det var også altså, helt fantastisk, synes jeg. Fordi nu viser vi jo vores sande jeg. Ja. Jeg synes også, det er vildt spændende, fordi at jeg netop nogle gange bevæger mig i en kreds mennesker, hvor at vi går og nikker og siger ja til hinanden. Ja, det har været meget naturligt i den grad. Ja. Det havde været afslappende. Og det hvis maden havde været lavet, så havde man altså, det er genialt, at man laver mad, sætter vi os ned og har noget praktisk i hænderne. Vi starter med at springe champagne. Ja, lige måske lave os icebreaker. Kom ind for scenen. Jeg tjener. Bums! Jeg gør det, jeg tjener. Tusind tak. Tusind tak, Karsten. Det var rigtig hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Nej, det var så i hvert fald blevet med i Amy's opdatering på Facebook. Ja, det tror jeg. Vi finder hende. Vi laver en Facebook-gruppe.